Bruger du cykelhjelm? Det burde du måske gøre. For hvis du at 25.000 årligt kommer til skade i trafikken på cykel, og hvis du så 6 ud af 10 af de her uheld med alvorlige hovedskader kunne være undgået, hvis cyklisten har haft cykelhjelm på. Det er mange. Det er rigtig mange. Så derfor, spænd hjelmen. Hov. Må jeg spørge dig om noget? Hvorfor får du ikke cykelhjelm på? Jamen det er fordi, dengang jeg skulle ud hjemmefra, der var der en kæmpe vaskebjørn. Så det tog den ud fra mit garderobeskab, og så kan jeg selvfølgelig ikke have den på nu, vel? Ej, hør her. Stop de dårlige undskyldninger og spænd hjelmen. Ej, tak skal du have. Selv tak, min ven. Den virker! Det var godt, jeg havde cykelhjelm på. Så husk cykelhjelm alle sammen.